kommer den. Nu kommer den. Nu er der smoothie challenge. 2, 1. Kom så. Det smager dårligt. Nej, ikke høre den. Det var meget lidt af det. Jeg kaster fandme op, han gør. Så kaster op i skoven. Eller ud i haven. Ja, i min ud og kaste op. Det er simpelthen bolækker. Wow, det lyder godt. Det der. Jeg gør ikke det her. Det var det der. Jeg tror, jeg godt med. Det var det. Lagne, snask. Det, der kaster jeg min gøre. Tag noget saftevand. Det er burgerpladsen. Min brækkede du dig? Fuck, det er ulækkert. Den skal du også have på din kanal. Det er så... Han er syg. Det var den. Lad være med at stoppe. Lad være med at stoppe. Kom så i byen. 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 Din kanal, det der, det er iskoldt. Slug den. Fuck, det stikker i min røv. Okay, han er lidt syg i hovedet, og så slog han af sin fod. Var det godt, Hjalte? Hej, det er shot. Det er skål her. Ja. Han og Nicolaj, det her det er et stykke sulækker. David. Det er jo... Nu skal Davids mor prøve. Okay. Og drikke det der shot. Drik et shot med det. Åbn den. Jeg kan ikke lide Anders. Det her. Okay. Det er ikke godt. Kig på hende. Oh my god! Hold din kæft, syge hovedbarn. Er den ikke stærk? Hold din kæft, syge hovedbarn. Hold din kæft. Oh my god. Okay, okay, vi går lige ud til den igen. Everybody! Okay, det var alt for den video. Det var en syg smoothie challenge. Ja, altså nu skal de ud af is. Det er bare is. Okay. Det der, det var ret Ja. iskoldt af Emil, at han lige tog resten af det der shot. Ja, og hans mor. Og den sluttede, Så vi ses.